Hej og velkommen til Videokøkkenet. Mit navn er Lars Jacob. I dag skal vi lave lasagne, hvor opskriften er beregnet til 4 personer. Til lasagnen skal der laves en kødsovs. Kødsovsen består af 2 porrer, 150 g champignon, 2-3 gulerødder, 2 spiseskefuld olie, 500 g hakket oksekød, 1 teskefuld salt, 175 g revet ost, 12-15 stykker lasagneplader og til sidst 1 pose spinatplader. I sovsen skal der også laves tomatsovs. Tomatsovsen består af 2 fede hvidløg, 5 tomater, 10 friske basilikumsplader, 1 knivspids chili og en halv dåse tomatpuré. Til sidst mangler vi at lave bechamelsovsen. I den indgår der 2 spiseskefulde hvedemel, 4 dl mælk, en halv teskefuld gråt salt, en halv teskefuld revet muskatnød, 25 g revet ost og 2 spiseskefulde smør. Inden man går i gang med at lave mad, er det en god idé at have et rødligt køkken. Og så er det vigtigt, at man husker at vaske sine hænder. Så fik vi vasket hænder, og så er vi klar til at rengøre grøntsagerne. Det er vigtigt, at vi får alle jord og bakterier væk, inden vi går i gang med at lave maden. Nu vil vi vaske alle grøntsagerne, og nu skal vi til at skære dem ud. Der er det en god idé at have en lidt stor og skarp kniv, så den ikke smutter. Jeg vil lige vise jer et lille trick, hvordan man får de sidste jordrester væk fra en porre. De sidder altid op her ved den grønne ende, så hvis man lægger et lille snit der, her, så kan man lige tage at åbne den en gang og vaske det. Nu har vi fået skyllet porrerne, og nu er de klar til at få skåret ud. Vær forsigtig med jeres fingre. Hold eventuelt sådan lidt tilbage på porren, og så kan vi starte med at skære dem. Det var så porrene. Dernæst skal vi til at skære champignonen ud. Nu vil vi så hente vores champignoner, og nu er vi klar til at få skåret dem ud. Og igen er det vigtigt at holde lidt langt tilbage, så vi passer på vores fingre. Det var så vores champignoner, og nu skal vi til at ordne gulerødderne, inden de skal rives. Det er vigtigt, at man skræller en gulerod, at man skræller væk fra sig selv. Og så er vores gulerod klar til at blive revet. Når man når til det sidste, skal man passe på sine fingre, at man ikke river sig. Så derfor er det en god idé måske bare at stoppe, når det ikke rammer gulerod tilbage, smide den ud og tage en ny. Det var så grøntsagerne til kødsovsen, og nu skal vi til at lave tomatsovsen. Så er det vigtigt lige, at man fjerner enden, inden man begynder at skære tomaterne ud i tern. Nu har vi snart fået skåret alle tomaterne ud, og så skal vi i gang med at skære pres hvidløgene. Man tager piller skrællen af her, og så kommer vi ind til hvidløgsfedene, hvor vi som sagt skal bruge 2. Vi skal også lige fjerne skrællen her. Dernæst tager vi vores hvidløgspresser, hvor vi lægger hvidløgene ned i her. Og så skal vi bare presse det ned i vores hakkede tomater, som vi har hakket ud før. Kan man lige tage en teske og lige få det hele med. Så er det chiliens tur. Her skal man være opmærksom på, at den her smager meget, meget stærkt, så man skal tænke rigtig meget på, hvor meget chili man propper i. Måden man lige renser en chili, det er, hvis man lægger et snit og fjerner kernerne herinde i.
Og igen, hold langt tilbage, så vi passer på vores fingre. Og det vi kun skal bruge en knivspids, bør vi ikke skal have mere end det her. Så pakker vi det ud. En ting, man altid skal huske, når man har brugt en chili, det er, at man skal vaske hænder bagefter. Den er meget stærk, og hvis man kommer til at gnide sig i øjnene, kan det gøre sindssygt ondt, og i værste fald skal man se vælge. Nu har vi fået vasket hænder efter, vi har brugt chilien, så nu skal vi til at skære vores basilikumblade ud. Her kan man sagtens tage nogle stykker af gangen. De skal skæres forholdsvis fint ud, da det ikke er specielt lækkert at få sådan et stort blad ind i munden, da de er ret kraftige i smagen. Det her skulle kunne gøre det. Og vi smider det op sammen med hvidløgnen, chilien og tomaten. Den sidste ting, der skal i for at lave vores tomatsauce, er vores tomatpuré. Der skal vi bruge cirka en halv dåse.